sammen, og velkommen tilbage. I dag der er det blevet tid til en på shopping med mig 3. Lige nu så står jeg på Kongens Nytorv, og jeg har min søde veninde Frida til at filme. Det her afsnit det kommer til at være sådan en edition med, at vi skal ud og finde sådan lidt sommertøj. Fordi her om 13 dage, der rejser jeg til New York. Og så skal jeg også til Berlin med Frida, der filmer, og så skal jeg til Grækenland og alt muligt. Så jeg tænker sådan, at vi skal have noget sådan fedt sommertøj. Så ja, jeg glæder mig egentlig bare, og så lad os se at komme i gang. Inden vi begynder helt med at shoppe, så vil jeg gerne vise jer mit outfit. Og hvis vi starter, så har jeg min den her hvide skjorte på, som bare er fra genbrug. Det koster 10 kroner, men om bagved så står der, den er fra Zara Basic, eller Zara Basic. Så har jeg over skuldrene mit Lala Blitak-klæde, det der triangle eller et eller andet. Og så min taske, det er sådan en Sally Voltaire-taske med sådan en slangeskind. Og så har jeg min nederdel, som bare er fra H&M. Og så har jeg min sko, som er fucking nice, og de er fra Isabel Morin. Og ja, så har jeg sådan nogle smykker, jeg fik til min kont og sådan noget, og masse ringe og sådan noget. Men der kommer snart en video på, hvad jeg skal være på, så kan jeg ikke snakke for meget. Vi går lige ind i magasin, hvor vi er her, og så der er et eller andet. Jeg har desværre ikke noget i magasin, men nu tænker jeg bare, at vi skal gå op til sådan der direkte strået og går ind i sådan der Weekday og Zara og sådan noget, fordi det er altid sådan uklassiker, man kan altid finde noget. Okay, nu står vi ude foran Evie, og den der Envy-kjole, den var sådan lidt for lang. Hvis den var lidt sådan lidt kortere, så ville jeg sådan godt ville have købt den. Men nu går vi egentlig bare ind i Weekday. Der var heller ikke rigtig noget ind i Weekday, men håber så meget. Der var heller ikke noget ind i Zara, så ja. Vi endte på Sunset. Ja. Og jeg gav lidt op med at finde noget. For der var ikke rigtig noget. Alt det her sådan hele, for det var bare usolgt og sådan noget, så. Nu sidder vi så på Israels Plads, og vi har lige været hen ved torvehallerne. Og vi har sådan købt noget på Sunset. Vores lækre jordbær. Så nu vil vi bare sidde her en ny sommer. Jeg fik desværre ikke købt noget i dag, men jeg fik købt mad, som sidder bag. Ja. Der var den. Jeg var på shopping i dag, Emil, men jeg fandt ikke noget. Købte du ikke næste dag? Og det er for sjovt. Nej, det er for dumt. Jeg kan ikke nå at se op. Jeg bliver lort til sjov. Nej, men i dag, der var bare ikke noget. Alt var udsolgt, og det er... Sådan, jeg går ind i butik, så kigger jeg sådan i hjørnet, og så ser jeg, at der er ikke noget skønt ud igen. Og det er hjørnet? Ja, jeg går hen sådan, så har jeg det bare, og så siger de ja, men så går jeg alligevel, fordi jeg ikke... Det her, det er min ven Emil. Hvor er vi lige nu? Vi er på Beatout House. Ja, jeg tror ikke. I skal lige se overview. Skal jeg være sådan med på panoramaet, ja. Så starter vi nu. Starter vi nu. Ja. Oh my god. Oh my god. Hvor langt kan man se? Man kan se til Sverige, man kan se Tivoli, man kan se Christiania, man kan se op for Brænding, man kan se parken, man kan se... Der. Man kan se overalt. Kan man ikke også se Zoo? Jo, jeg fandt Zoo. Zoo, den er der nu. Imellem Zoologisk Have. Nå, der kan jeg se. Tak, hej hej. Hej hej. Tak. Tak. Hej hej.